Velkommen ombord. Mit navn er Brian Staub. I dag er jeg gæst på Kolga, og vi skal se lidt på fortøjninger på en lidt mindre båd. I dag er det en L23, som vejer 1500 kilo. Sådan fortøjer vi på klampen på broen. Og hvis I har set den tidligere video, så er det nøjagtigt det samme måde. Her der har man sådan en udenover, så broen ikke ødelægger toget. Så en gang rundt om, henover, og så de ligger parallelt, som vi viste tidligere. Og hvorfor er det vigtigt? Så låser toget sig selv. Og hvis man ikke låser, hvad så? Så går det jo op med jævne mellemrum, når båden ligger og hugger i fortøjningerne. Modtaget. Og skal vi prøve at vise, man kan også gøre det sådan, så et øje der på broen og den løse tamper på båden? Det kan man også, ja. Skal vi vise det? Det kan vi godt. Og sådan gør vi, når øjet er inde på klampen inde på broen. Og så gør vi sådan her på klampen på båden. Og her har vi igen den her udenover, så den ikke ligger og filer her på. Et andet lille trick, det er, at når man nu ligger i sin båd, så larmer tovværket ret meget, når den ligger og hugger i løbet af natten. Derfor, når man kører strømmen her med rundt om, så undgår man alle de der lyde, at der er i det inde i båden. Sådan. Og hvad er det for et knop, du laver her? Er det samme lås, som hvis det var på broen? Det er nøjagtigt det samme som på broen, ja. Og det er det samme som på en stor båd, og det er det samme på en lille båd. Modtaget.